hjem til mine venner, ellers så skal jeg til fodbold, og så slapper jeg endelig skal til fodbold. Når jeg kommer hjem fra skole, så enten så rider jeg, eller også så er jeg sammen med hestene, eller også så er jeg på stranden nogle gange, når det er varmt. Altså, jeg drømmer jo om at blive en fodboldstjerne til fodbold, men altså, det er jo bare for sjov. Ja, jeg går så til ridning, fordi at det er lidt for vennerne, men det er også rimelig seriøst og sådan noget. Hvis vejret er dårligt, så sidder jeg bare inde for at spille computer. Og hvis vejret er godt, så er vi meget ude at spille fodbold. Skal du spille fodbold? Vi ses! Ja, fodbold er en populær sport. Og der er mange, der dyrker den. Men er det nu også det eneste, de laver? Det vil vi lige kigge lidt nærmere på. Computer. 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 Ja, ganske rigtig gæld. Computer. Hej, er det dig, jeg har aftale med? Det er det da. Okay, så går jeg. Jeg var på tanken, kan du drikke? Tilfældig nu. Det var fint lige på sådan tanken. Jeg håber så. Jeg kunne gå med Sassen. Tak for noget. Tænk så, Sassen. Den er parteret. Du kan spille computer. Farvel alle sammen! Stjerne. Tak, Ole. Jeg står her på Trådeskolen i Gammel Holte, og vil se en af børnene er klar til at blive interviewet. Og du hedder Gisle Lundahl? Hvad? Og du hedder Gisle Lundahl, er det rigtigt udtalt? Det er ikke rigtigt. Hvad laver du i din fritid? Altså, jeg spiller fodbold med mine venner på skolen, og jeg går til breakdance. Kan vi se noget breakdance? Det kan du da gøre. Så giv mig det her tur. Flemming, TV2 Rory, Gammel Holte Trådeskolen. Jeg er 13 år. Jeg drikker ikke, og synes det er okay, at begynder at drikke, når jeg bliver konfirmeret. Jeg kan godt til fest, fordi de synes det er sjovt, og det er sjovt, synes jeg. Og falder en ny at kende? Ja, måske også det. Jeg vil begynde at drikke, når jeg bliver konfirmeret, fordi det er en ro, men om det påvirker mig, mine venner drikker. Don't let your camera and receive it.